schleuenlose Aussehen. Ja, das ist ein guter Idee. Wo sind die Kampfner? Jeg har vundet Malmø, helt af din taber. Som en strike. Vi har levet vores liv lidt ligesom en leg, men nu er jeg klar til at gå en helt ny vej mod solnedgang, min baby og jeg. Hey Hitler! I kan ikke brokke mig en ben. Hvad så? Kommer du ikke og joiner vores crew, mand? Vi kan gå tilbage til vores sted, vi hænger ud. Ja, mein kleiner Hitler. Mein kleiner Nexus Jungen. Kann ich helfen mir bitte? Nein. I am the mighty wizard. You shall not pass.